Joachim Löw forventer fortsat at have Manuel Neuer med på VM-flyet, men den langtidsskadede Bayern München-keeper skal gøre sig fortjent til pladsen. Manuel Neuer har tilbragt langt det meste af sæsonen på skadeslisten med en brækket fod, som målmandsprofilen forventes at overkomme i løbet af foråret. Det er også landstræner Joachim Löws forventning og krav, hvis Neuer vil indløse billet til sin tredje VM-slutrunde. Hvis en spiller ikke er kampdygtig i forberedelsesfasen, er det svært at forsvare at udtage ham. Da Manuel kom til landsholdslejren i tirsdags, havde vi en lang snak, og det er fortsat forventningen, og han kommer til at spille for Bayern senere på sæsonen. Jeg er derfor fortsat meget optimistisk omkring, om Manuel vil være i stand til at tage med os til VM, siger Löw ifølge 442.com. 31-Orie Neuer var senest i aktion for Bayern den 16. september sidste år. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang.